Godmorgen fra Uliapur, så er vi igen på vej ud for at se noget natur den her gang og nogle krokodiller, og vi ender for te. Og her står vi så, eller her sidder jeg, og vi er byens attraktion ud over det sædvanlige den her gang. Alle de sidder simpelthen og kigger. Ja, nu lukker de lige så stille for munden, fordi at Ben, han har forgot to zip his pants. Og så er der ellers te fra det lokale bryggeri derovre. Men vi vender tilbage ud fra krokodillefarmen. Og Jane, hun er egentlig indfødt efterhånden nu. Ja, det er fint, Brygger.